Hør her, drenge, hold kæft, den holdindsats. Det var en fucking fornøjelse hele vejen rundt. Det var det bedste hold, der vandt. Det var stabilt. Det var godt. Og det vil jeg sagt her i pausen, som jeg ikke fik sagt, som vi ser nu. Det var bare et hold, der var derinde. Og man kunne sidde derinde de sidste 5 minutter, og han fornemmelse af den, der den kørte hjem, fordi I var der for hinanden. Gjorde det på vores måde. Det var fucking i orden. Og I skal glæde jer til at have en velfortjent afslutning på torsdag. Jeg tænker, at du siger, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, at han havde fundet. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet. Jeg cyklet mig, mand. CS, I vinder 3-2 i Farum i årets sidste kamp. Hvad var det for en afslutning på efterårssæsonen for jer? Det var en dejlig afslutning. Altså, kampen isoleret, det var vi fandme glade for. Og vi var glade for det på den måde, at vi synes, vi spillede en god kamp. Yes, man! Det var en rigtig god kamp fra vores side af. Vi fik en god start på kampen. Og havde nogle gode presmomenter og fik dem lukket ind i gode fælder. Så ja, selvfølgelig, det var en rigtig god kamp fra vores side af. Og du får selv lige slået af med en base også? Ja, det må man sige. Det var så dumt, at vi lukker ind i kampen lige efter, men det er altid dejligt at få scoret. Selvfølgelig bliver det lidt spænding til sidst, ikke, når de lige scorer til 2-3 i slutningen. Men det var en god kamp, en god afslutning på en god periode, vi synes, der har været igennem den sidste lange stykke tid. En gruppe, der er ved at finde hinanden, og det kom til udtryk på banen i dag. Hvad var det lykkedes med, fordi bortset fra de første 10 minutter, så var I vel det bedste hold i dag? Ja, jamen, det bliver altid sådan en kamp om at få bolden fra dem, og den der usikkerhed, hvis man kan skabe det for dem, så ved vi, det kommer lidt ind i hovederne på dem, og de begynder at lave nogle fejl. Og det var jo den ene ting, og den anden ting var at vi synes, at de arbejdede godt i presset, drengene. Altså, vi var både gode lidt højt op, vi var gode lidt længere nede, og så får vi vores momenter på bolden, hvor vi også får taget fat i den. Noget, vi har arbejdet rigtig meget med. Det er klart, vi har lukket alt for mange dumme chancer og dumme mål ind på at miste den i opbygningen. Og der har vi taget nogle gode skridt den sidste periode. Og det synes vi også, vi så i dag. Så sådan hele vejen rundt, der er vi sgu glade for det. Jeg føler, at det har været et meget lærerigt år. Jeg føler, at jeg har udviklet mig selv som spiller også. Jeg føler, at jeg er blevet bedre og fået mere ansvar på mine skuldre, som jeg også rigtig gerne vil have, og som jeg også ved, jeg godt kan tage. Så jeg kigger tilbage på det efterår på en god måde, og føler, at det har været et rigtig godt efterår for mig også. Clement, prøv lige at beskrive det der mål. Hvor mange mand dribler du? Nej, men altså, nu har jeg ikke set det igen, men jeg har det altid sådan, at når jeg scorer, så skal jeg altid lige se det igen, for egentlig at kunne huske helt, hvad der sker. Men husker det som om, jeg får bolden, og så driver jeg den ligesom ind, eller sætter ind i min vending, og så driver jeg den ellers ind mod forsvaret for driblet på manden, og så sparker den ind til sidst. Altså, vi vidste, at de har rigtig meget tålmodighed, især i bagspillet på bolden, så vi vidste egentlig bare, at vi skulle være klar på de muligheder, vi ville få, og det fik vi, og det gjorde vi. Og hvordan har du oplevet dit første halvår som U19-spiller? Ja, nu er det ikke nogen hemmelighed, at det har været lidt svært efterår for mig. Både efter det gik så godt det sidste halve år på U17, og så det her med, at man skal vende sig til et helt nyt niveau. Men som vi også snakkede om, mig og trænerteamet, så havde jeg en rigtig god preseason og kom rigtig godt fra start. Så dalede det lidt i nogle kampe i ligaen, hvor jeg også fik lov til at sidde lidt på bænken, som også er første gang i min Brøndby-tid. Og så har jeg fået spillet mig op her til slut. Så det var også en udvikling, jeg kan se tilbage på, hvor jeg ligesom har lært rigtig meget. Og hvad der skal til for ligesom at komme op på et endnu højere niveau. Altså, en ting er jo det at vinde. Men noget andet er det at vinde på hvad skal man sige, på den måde her, hvor alle har en fornemmelse af, at den her lidt unge gruppe stille og roligt begynder at tage nogle skridt, hvor at vi bliver bedre og bedre. Og det synes vi gør. Vi synes, at præstationerne bliver bedre, vi synes, at spillet bliver bedre. Og det kan drengene også mærke. Jeg tror, det er den forløsning, der egentlig er størst. Det er, at de kan mærke, at det ruller. Så det var en god en at slutte på, men det er også en lidt ærgerlig en at gå på ferie på nu, ikke? Fordi man vil også gerne have fortsat. Ja, kan du prøve at sætte lidt ord på efteråret sådan som helhed, som du har oplevet det? Du nævner selv det her med, jeg tror, I er det yngste hold i ligaen, ikke? I hvert fald i efteråret her. Ja, jamen, jeg synes jo,
vi har smidt for mange dumme point. Altså, den er sådan set ikke så meget længere. Altså, vi har smidt for mange dumme point på kampe, hvor vi intervaller jo 10 minutter lige pludselig har lukket 2 eller 3 mål ind mod hold, som har mindet om hinanden. Der kan man tage dem her med. Altså, hold, der byder os op til dans, og hold, der får tempo ind i kampene. Der har vi sådan set hentet de point, vi skal. Bortset fra et nederlag til sidst mod Midtjylland. Men det er de kampe mod AGF, mod Silkeborg, mod Randers. Det er de udfald, og det er de 9-12 point, som vi mangler. Og det var jo den stabilitet, som vi havde håbet på at få ind. Men det er også den stabilitet, som vi synes begynder at komme undervejs i den her sæson, hvor flere og flere spillere, der spiller sammen. Nu bliver du sådan set fuldtidsprof her i det nye år. Håber du på at få lov at starte op sammen med Superliga-holdet? Ja, det vil jo altid være, det vil være rigtig fedt. Så vi må se, hvad der sker. Du har ikke hørt noget endnu? Nej, ikke lige nu. Okay, men du holder dig klar i ferien, hvis opkaldet kommer? Det gør jeg i hvert fald. Nu ved jeg godt, der er længe til forårssæsonen starter sådan for alvor igen. Men hvordan ser du frem mod den her forårssæson? Hvad er det, I skal ud og gøre? Jamen, vi skal ud og tage fat i tingene, som jeg synes, vi har gjort nu. Altså, der er jo en vej til point igennem den måde, som vi gør det på. Og det er det, jeg siger, jeg er mest sådan glad for, det er, at vi kan se den måde, vi gerne vil gøre det på, den kommer mere og mere frem. Og vi kan stadigvæk se, at selvom det er et ungt hold, og selvom vi bringer nogle nye unge spillere ind, så kan de godt gå ind i den måde at spille på. Og jeg har sagt fra start af, at sådan en ung gruppe, den skal have noget tid. Og det var rigtig vigtigt, at vi så bedre ud hen mod slutningen, end vi gjorde hen imod starten. Og det synes jeg, vi gør. Og der har været nogle udfald, det vidste vi ville komme. Men de udfald, de bliver færre og færre, og præstationerne, de bliver bedre og bedre. Så den er ikke så meget længere, end at vi skal bygge på med den her gruppe. Og vi har en gruppe nu, som vi kan arbejde med over en lang periode. Hvad betyder det for dig at kunne gå på ferie med en god fornemmelse? Jamen, det er jo super dejligt at slutte af på sådan en måde. Det er jo, helt perfekt. Jeg må se det der mål igen, og så lige tæt, hvor mange mand du dribler. Ja, det gør jeg. Ud med hvor mange. Yes. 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 Ja, jeg har god lyst til den. Med alt det arbejde, du gør, så bedre til mig, det er sådan dig. Vi ses. Ja, vi ses. God ferie. Tak for det. Merry Christmas. Happy New Year. Thank you. Sprout, bye bye.